Så her er de ingredienser, vi skal bruge til chouchoukaen. Først en aubergine, så en mellem stor størrelse. 2-3 røde peber, det kommer lidt an på hvor meget man vil have i det. Og så en 8-10 tomater. Man kan bruge lidt flere eller lidt færre, det kommer lidt an på hvor mange tomater man endelig vil have i chouchoukaen. 2-3 fede hvidløg, man kan også putte lidt flere, hvis man kan lide det. Og så fakultativt, kan man så sige, så kan man bruge noget peber, eller også noget chili. Salt, paprika, og eventuelt kan man bruge sådan nogle små chili, små tørrede chili. Det første man gør, det er, at man putter de hersens røde peber ind i ovnen, og man sætter den på grill. Man sætter den på grill, fordi at man skal grille skinnet, så at man kan bagefter nemmere tage det af. Fordi vi skal ikke have skin i chouchoukaen. Så tager vi tomaterne, og de tomater skal også have skinnet af. Og for at gøre det, så vil man koge noget vand, 1 liter, 1,5 liter, måske lidt mere, det kommer lidt an. Og så vil man putte vandet på. Et ensuite, on coupe, man kan l'aubergine. Imellem tiden, så skærer man auberginer i strimler. Der er jeg sat på hurtigere fart, fordi så hurtigt er jeg trods alt ikke. Og når det er gjort, så kan man bagefter sætte dem ind i en pande med noget olivenolie. Så man sætter noget olivenolie i bunden af panden, en ordentlig lag, skal det der til siges. Og så lægger man så, i første omgang sætter man det på stærk varme. Her har jeg sat den på 10 ud af 12. Og man sætter så de der aubergine-strimler på, eller i panden. Og man kan eventuelt tilføje lidt olivenolie ovenover auberginerne, fordi de kan godt suge lidt inde noget olie. Imens at auberginerne varmer op, så skal man også huske at vande røde peberne. Peberne der, så at de ikke brænder alt sammen på en side. I mellemtiden så er vandet blevet varm, så den kan man putte på tomaterne. Sådan, er rødende varm. Og dem vil man så ligge ind i vandet i noget tid, indtil at man nemmere bagefter kan pille skinnet af. Imens at alt det der foregår, så kan vi forberede den chili, man skal bruge. Så jeg bruger både frisk chili og tørret chili, som I kan se, fordi den der frisk chili, den har en god smag, men den er ikke særlig stærk. Og vi kan godt lide ting, der er stærkere hjemme. Så den der chili der får smagen. Man behøver ikke at putte den i, det er noget jeg gør. Ind i hvidløgen er der faktisk en spire, kan du se, ind i midten. Og de fleste mennesker, de lader den her spire ligge. Og det er faktisk en meget, meget dårlig idé. Fordi det er derfor dels, at det brænder lidt i maven, og at man stinker faktisk ud af morgen bagefter. Så den skal man fjerne. Også hvis du skal presse hvidløg bagefter, så skal du altså fjerne den der spire der inde i midten. Det er sådan en spire, så vil du se, det er ligesom en slags skin imellem selve kødet af hvidløg og spiren. Det skal man altså fjerne alt det der. Kan du se, det er det jeg gør her. Jeg krasser det lidt med kniven, så at jeg kan få skinnet helt af. Og det er en meget, meget god tricks, fordi du kan få den gode smag af hvidløg, men uden at stinke ud af kæften 10 dage efter. Man skal huske, at når man kan se, at det har været godt varmt, så rører man lidt rundt i auberginerne, og så skruer man lidt ned for varmen. Så kan man sætte den på, det kaldes sådan blide varme, du på fransk. Det er omkring 5-6 på lidt. On retourne les poivrons igen at vande de der røde peber, så at tingerne ikke brænder på. Nu er peberne snart færdige, så kan vi behandle tomaterne i mellemtiden. Når de har været inde i det varme vand, så er skinnet lige til at pille af med sådan en forholdsvis skarp kniv, så er det bare lige til at fjerne, til at skrælle væk. Så det går som en stor klump nærmest af skin, kan du se. Jeg har sparet jer for nogle af de der tomatpilleri, fordi ellers så vil det have brugt en masse tid på det. Husk at røre rundt i auberginerne, kan du se, de har været blevet gyldne. Vi skal lade dem stege
efter et stykke tid med peberene, indtil at de bliver nærmest smeltet. Du vil kunne se på et tidspunkt, så smelter de nærmest i et. Okay, så fjerner jeg resten af skinnet på mine tomater. Tomaterne vil så lægges til side. Dem skal man bruge om lidt. Man bruger det faktisk i 2 omgange. Første omgang vil man varme op auberginerne og rødpeberne, og i anden omgang vil vi varme op tomaterne, eventuelt den grønne eller røde chili og hvidløg. Nu er peberne så ude af ovnen, og så kan du se, at man kan nemmere pile skinnet af. Men pas på, de er meget varme. Kan du se, at den er rødende varm. Det gør jeg også i 2 omgange. I første omgang fjerner jeg det meste skinnet, og det der lige omkring halen, det bliver så fjernet bagefter, og jeg skærer det i stykker, og så resten bliver fjernet lige under vand, dels for at køle dem lidt af, fordi man brænder fingrene, og så dels så er det nemmere at få de der små stykker skin af der lige under vandhanen. Bagefter kan de så skæres i strimler, og komme i panden sammen med eller til auberginerne. Så her går der så lidt tid, og nu du kan se, at auberginer og peberne er sådan godt stegt og nærmest smeltet, så er det på tide at tilføje resten af ingredienserne. Så det første, du indsætter, der så chilien, så der sætter man chilistykker. Og så tilføjer man så bagefter hvidløg. Altså, jeg bruger som regel ikke en hvidløgspresser, fordi jeg synes, at det der får meget i smagen. Så jeg skærer hvidløgene i nogle bitte små stykker, som jeg sætter ind i, som jeg tilføjer retten. Jeg bruger mig ikke så meget om hvidløgspresser. Her tilføjer jeg så chili. Det kan være piri-piri eller en anden form tørret stærk chili. Eftersom, som sagt, den grønne chili er en god smag, men ikke særlig stærk, så afhængigt af hvor stærk du kan lide din mad, så kan du tilføje færre eller flere frø af chilien. Man behøver sådan set ikke at sætte den der skin, som er tørret og som ikke smager ret meget i det hele taget, andet end det er ikke til at tygge. Det eneste vi skal bruge, det er faktisk frøene, som er inde i selve chilien. Så det er bare om at sprede det op, og så lade de der små frø af chili falde ind i panden, indtil at du har så meget, som du nu synes, der skal være i maden. Bagefter er det tid at tilføje salt og krydderier og tomater, så du begynder med saltet. Bagefter tilføjer du paprika. Her bruger vi noget stærk paprika, men det behøver du ikke at gøre. Du kan bruge noget ganske almindelig sødt paprika, som man kalder det, altså noget, som ikke tilføjer noget chili i. Det tilføjer du sådan, som du synes, der skal være. Der skal være rigeligt, så den er rød, så saucen er noget rødt i det. Men bagefter så er det et spørgsmål om smag, hvor dominerende du synes paprikaen skal være. Og du tilføjer tomaterne. Jeg skærer dem i forholdsvis store stykker, men du vil have nogle mennesker, der skal have dem i bitte små stykker. Det synes jeg, der er noget af smagen. Jeg foretrækker at bruge sådan nogle mellemstore, sådan ordentlige klumper. Pas på, fordi afhængigt af den tomatart, du bruger, så kan det godt sprøjte smadre meget, så du skal have et forklæde om ikke andet. Når det så er rørt godt rundt alt sammen, skal det stege i 20-30 minutter med at røre lidt rundt i det i mellemtiderne. Så jeg plejer gerne at programmere min komfur til at ringe efter 15 minutter på 5. Det er sådan ikke særlig varmt. Det er lige sådan det små koger. Når den ringer efter 15 minutter, går jeg og rører lidt rundt i det og giver den 15 minutter mere. Og så bagefter så er din chouchouka sådan set færdig. Du har nogen, der tilføjer æg i chouchoukaen, men det gør vi så ikke. Vi sætter den i en tupperware. Faktisk den tupperware, jeg brugt til tomaterne. Og bagefter så er det bare om at smække den ind i køleskabet.
hvor den kan så vente til morgen efter eller dagen efter. Det bliver spist, altså vi spiser det meget om morgenen. Inde i Israel, så bliver det faktisk spist som en morgenmad. Den bliver spist med æg her i Israel, fordi at det er den tunisiske opskrift. De bruger meget æg i chouchoukaen. Og det er de tunisiske jøder, som faktisk har indført chouchoukaen i Israel, sådan set. Så derfor så, hvis du får en chouchouka i Israel, vil det være med æg. Men altså ikke hjemme hos mig. Jeg laver en slags algerisk chouchouka tilpasset. Der kan du se, det er så morgen efter ud af køleskabet. Bon appetit!